Hornsyld og lave de der stickers der. My face above the water. My feet can't touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon every time you are not around. I'm slowly drifting away. Wave after wave, wave after wave. I'm slowly drifting away. And it feels like I'm drowning, pulling against the stream, pulling against the gerne her i Café Christ gøre caféen her til et samlingspunkt for os unge, for lige præcis at opretholde det venskab, vi har fået helt fra folkeskolen, som desværre går lidt i glemmerne for de fleste. Så vi synes selvfølgelig, at hvis I vil komme her og få en hyggelig aften sammen med os, og se nogle af jeres gamle kammerater, og få måske smidt en gnist på en gammel flamme, og gøre det til noget nyt, så vil vi rigtig gerne byde jer velkommen til Café Christ. Vi kommer her, fordi vi har vores venner her, og vi har vores brødre her. Vi vil gerne lave et sted, hvor folk kommer, fordi de har lyst til at være sammen. Fordi vi har et lille samfund herude i området, som vi egentlig gerne vil holde fast ved. Vi vil gerne holde fast ved vores rødder og vores relationer på folkeskolen. Ja, præcis. Det er mere det der med, at vi gerne vil stadig være sammen med dem, vi gik i folkeskolen med, og for barns ben. Ja, vi flytter alle sammen væk. Vi vil gerne have, at folk kommer tilbage, fordi vi synes, det er synd, at vi går glip af et fællesskab og nogle relationer, som vi egentlig har måske mistet den ad vejen. I den kommende sæson vil vi booke en flok entertainere, som kan virkelig give et budskab med og fortælle om, hvordan deres liv har været. De har haft op- og nedture igennem livet. Det kan være økonomi, det kan være stoffer, og det kan vi alle sammen drage nyt af i hverdagen og vores liv generelt og i fremtiden. Det bliver afsindig fedt, at næste gang, at jeg skal ned i døgnerne og handle, så møder jeg Nikolaj, og Nikolaj han er 18 år, og ham har jeg aldrig nogensinde kendt før. Men det gør jeg nu, fordi vi har mødt hinanden herovre til en caféaften, og vi har snakket en hel masse ting til fælles. Og vi bor i Hornsyld nu, og så er det vildt dejligt, at vi ikke er fremmede for hinanden mere, så vi har et nyt fællesskab, som vi ikke har haft før. Udover det fællesskab, som vi opbygger her, opbygger vi det også på Facebook og Instagram og YouTube og de sociale medier, så vi kan fange alle dem, som flytter væk fra Hornsyld og omegn, så vi kan få dem til at følge med alligevel og være en del af fællesskabet.